Nu skal vi have en debat, og nu vil jeg straks have inviteret Nick Hækkerup op på scenen. Og Nick Hækkerup, ham har I allerede hørt, og han er kaldt ind til meget vigtige finanslovsforhandlinger. Og hvad fanden skal man sige til en minister, der påstår, at han skal det? Han er altså smuttet, men han har sagt, vil jeg tro, at han mener, at I er meget vigtige i sundhedsvæsenet allerede. Så i stedet for, så overtager Anders Kühnau simpelthen rollen som øverstbefalende politiker heroppe på scenen i dag. Anders, kom herop. Der er du. Giv Anders Kühnau en hånd. Jeg står her også. Og Anders, du ved, man skal jo altid spørge ministeren først. Vi vil jo egentlig hellere have dig, så vi er glade for, at du er kommet. Og det er sådan. Og så skal vi også have Niels Ulrik Holm herop. Niels Ulrik Holm kommer der. Ja. Praktiserende læge i Roskilde. I er fire læger i et lægehus, og I har 8.000 patienter. Det er vist meget normalt, selvom det lyder ekstremt voldsomt. Og Anders Kühnau, som I alle sammen ved, er socialdemokratisk politiker, medlem af Region Midtjylland siden 2005. Ikke sandt? Jo. Og bannerfører for et opgør med de borgerliges privatisering i de år af sundhedspolitikken. Og hvis man går ind på din hjemmeside, står der lighed i sundhed alle vegne. Så det er du meget optaget af politisk. Lad mig lige starte med at spørge dig, Anders. De fleste her er meget optaget af, hvor meget mere de egentlig skal lave for de penge, som de får for en konsultation. Altså i forvejen skal de udfylde pop-up-skærme og lave diagnosekoder og ajourføre fælles medicinkort og have mere familieinddragelse osv. Og få fat i dem, som aldrig kommer, og overbevise dem om, at det burde de gøre noget mere. Kommer der mere end det? Det er et ja eller nej svar, ikke? Ja, det tror jeg, der gør. Ja. Det tror jeg. Og min pointe vil sådan set være at sige, at vi har jo aftalt det løbende. Jamen, hvad er det for nogle opgaver, der skal løses i almen praksis? Og jeg tror egentlig, vi er enige om, at almen praksis kan løse flere og flere opgaver. Og så er vi faktisk også enige om, at hvis vi beder almen praksis om at løse flere opgaver, jamen så skal de også have flere penge for det. Og det er også det, vi har gjort ved overenskomstforhandlingerne. Okay. Det er jo fuldstændig som det er i resten af samfundet. Hvis man arbejder mere, så får man flere penge for det, og så er alt jo godt. Ja, det lyder meget godt. Altså, jeg synes, vi skal slå en krølle på den med ministeren, fordi det var jo rigtig, rigtig flot, det ministeren kom med. Men jeg synes også, der kom en prompte reaktion, så blev han jo indkaldt til en holdningsfremmende samtale inde hos Bjarne. Så lad os nu se. Men jeg synes jo, at det, vi gerne vil spørge dig om, Anders, det er noget i retning af, at det lyder rigtig, rigtig spændende, at der er nogle milliarder i spil, og vi krumtager dem, og alt det, I sagde sidste år om, at vi var grådige, og den der, hvad skal man sige, enkelte spøgelsesbilist ude på vejen, som I altid kigger på, i stedet for alle de andre biler, som jeg betragter mange af os, som egentlig kører en god og sikker drift, så er der meget fokus på spøgelsesbilisten og meget lidt på den sikre drift. Og det er jo ellers et af jeres store tema, da I startede. Men for at tænke positivt, så tænker jeg, hvad ser du fremadrettet? Hvad kan vi gøre for at blive bedre til at bruge de milliarder, som der er i spil, for at vi får mere sundhed for pengene, og almen praksis udvikler sig? Og sådan som jeg ser det, så er det jo så i samspil med danske regioner, fordi I har jo også sygehusene. Ja, det sidste er jo det fuldstændig centrale. Det er lige præcis samspillet. Det er det, vi skal gøre mere af, end vi har gjort hidtil. Og derfor så kan vi ikke bare tage en diskussion alene omkring almen praksis. Det skal vi selvfølgelig primært gøre i dag. Men det er en rigtig vigtig pointe at sige, jamen, hvordan bliver almen praksis en del af det integrerede sundhedsvæsen. Det er sådan set den dagsorden, vi har sat i flere overenskomster træk nu. Vi har sådan set en fælles vision i vores overenskomst, i det, der hedder udviklingskontrakten, hvor der netop står, at almen praksis skal være mere en integreret del af vores sundhedsvæsen. Og hvad betyder den integration for den måde, den praktiserende læge arbejder? Altså, hvor meget kommer til at ændre sig i de næste år, som du ser det? Jamen, jeg tror, at et forudsætning for, at almen praksis også fremadrettet skal kunne løse flere opgaver, og det tror jeg egentlig, vi er enige om, at de skal kunne. De har omkring 90% af patienterne i dag, hvoraf de for langt hovedparten af dem færdiggør dem, og altså færdigudreder dem og færdigbehandler dem. Det tror vi sådan set, de skal fortsætte med. Måske skal de endda behandle flere, men det skal de gøre i et samspil med hospitalerne. Det er ikke noget, de kan gøre alene, og der bliver vi også nødt til fra hospitalernes side at stille nogle ting til rådighed, blandt andet noget ekspertise til rådighed,
så vi får et bedre samspil. Okay. Og så ikke mindst kommunerne, som vi også skal få, hvor Nina Thomsen kommer på senere. Det er også helt relevant, at samspillet med kommunerne bliver bedre. Hvad siger du? Men kunne man forestille sig, at man lavede en innovationskontrakt, hvor man snakkede om, hvordan udvikler vi nogle af de områder, som man er utilfreds med fra politikerhold, i stedet for, at der kommer mere command and conquer? Det er så lige det ord, jeg kommer i tanke om. Det er det med, at man siger fra Sundhedsstyrelsen, I skal den vej, og så skal I alle sammen den vej, ellers er der straf. Og når vi ved, at tingene ikke sker, så er det måske, fordi der er en god grund til det. Og vi oplever meget som fagfolk, at der ikke bliver lyttet til os først. Hvad skulle der ligge sådan en kontrakt? Ja, innovationskontrakten, det kunne være, at man sagde, at lad os finde 10 områder, 5 hver, og så arbejde for, at man fik udviklet de her områder, og man fik fundet på nogle måder noget, altså noget innovativt tilgang til, hvordan man gjorde det, i stedet for, at det bare mere og mere og mere hele tiden. Fordi vi føler os jo blæst bagover. Vi føler, at vi kører på 105% af, hvad vi kan. Og så plejer vi at sige til vores stresspatienter, hvis du bliver på 105%, altså, så løber batteriet jo tør, ikke? Altså, nu er jeg ikke Nokia-telefonen. Hvad er det, når du så hører, at I skal lave mere? I får godt nok flere penge for det, men I skal lave mere. Men til gengæld får I så også den ekspertise leveret fra speciallæger, for eksempel, eller fra hospitalerne. Tror du på den byttehandel? Jeg skal sige nej. Men nu vil jeg ikke stå her og være skeptisk. Altså, vi skal jo være flink ved Anders, når han stiller op med kort varsel. Anders, han har hørt fra os, hvordan vi er bekymrede over, at vi oplever meget det sådan gavebod i retning af, at vi får en masse opgaver. Det er stort set, hvad gavebodet består i. Men prøv lige... Prøv lige at forklare, Anders, hvad er det for eksempel for nogle opgaver, som du mener slet ikke passer ind i den ligning? Om jeg bliver bekymret, når vores minister siger, nu skal vi skrive ud til de 40-årige, som vi ved er socialgruppe 5, og indkalde dem til en holdningsfremmende samtale. Ja. Han skriver, at vi skal indkalde dem til en helbredskontrol, men han mener jo bare at diagnostisere, behandle og så ud af vagten. Men sådan er virkeligheden jo ikke. Hvis man er portør og ryger 30 cigaretter om dagen og drikker 10 bajer, så kan det være, at man synes, at sundhed det er at sidde med en pose chips og slappe af, mens man ryger og drikker. Altså, vi ved ikke helt præcis, hvordan det forholder sig. Nej. Det er ligesom om, at vi bruger vores rygerkampagner på socialgruppe 1 og 2, og så tror vi, det virker på 4 og 5. Vi har jo bevist, altså, ud over enhver tvivl, at det virker ikke på socialgruppe 4 og 5, så vi må lave noget innovativt her, prøve at finde ud af, hvad skal vi så? Og det er ikke bare mere over i min butik. Det tror jeg ikke, det bliver bedre af. Anders, det handler om penge, medgiver du fra starten af, nemlig, når vi nu ved, at jo flere penge, man bruger på den almene praksis, jo bedre og billigere bliver det, jo bedre kvalitet bliver det, og jo billigere bliver det også. Hvorfor flytter man så ikke en masse penge grundlæggende, når vi taler om de her mange nye opgaver, der skal løses, kroniske patienter, der bliver ved med at overleve mange, mange år med deres sygdom? Hvorfor flytter man så ikke, siger jeg, som om det er ærgerligt, men det er det jo ikke. Hvornår flytter I nogle flere penge over fra sygehusene over i den almindelige sektor? Vi flytter også sådan set masser af penge over i almen praksis, og vi har aldrig brugt så mange penge på almen praksis, som vi bruger nu. Men når vi ikke bare lige flytter, og når jeg ikke tror på den der diskussion omkring at flytte, fordi jeg møder jo også folk fra hospitalen, der siger, kan vi ikke bare få nogle flere penge? Kommunerne vil sikkert sige, det vil Nina Thomsen sikkert også sige senere, jamen vi skal også bruge nogle flere penge til sundhedsopgaverne. Og det samme siger almen praksis. Vi kan godt lave en øvelse, hvor vi flytter pengene rundt imellem kasserne. Det tror jeg ikke på, at det der er løsningen. Jeg tror, at løsningen er, at vi investerer i hvordan vi fællesskab løser opgaverne i det, vi kalder det nære sundhedsvæsen. Og det er jo lige præcis her, hvor almen praksis er en krumtap. Så selvfølgelig vil der også være nogle penge, der kommer til at gå til almen praksis. Men hvis ikke man ser det som en fælles investering, og det er sådan set det, vi også har gjort med en seneste overenskomst fra Danske Regioner og KL, og siger, jamen vi vil godt investere i nogle ekstra penge, hvis vi kan blive enige om at lave nogle kontrakter decentralt. Det er faktisk de kontrakter, du efterspørger. Det er jo egentlig dem, som vi skal lave nu i praksisplanerne. Og den anden kontrakt er den store kontrakt, den jeg, hvor han er på plads sammen med mange andre i overenskomsten. Ja. Hvad er det helt grundlæggende, sundhedspolitikerne ikke har forstået? Jo, i forhold til den måde, vi arbejder på? At vi har den helt store kasse, som er sygehusvæsenet, som er de her 80-85 milliarder kroner, og så har vi den lille butik, vores den billige butik, som er de her 8,5 milliarder. Og når man sammenligner, så siger de altid, at der er lige stor stigningstakst, men 5% af det her beløb er jo ikke det samme som 5% af det her beløb. Når sygeplejersken sidder over på sygehuset og laver en DRG-kodeydelse til 1200 kroner, og jeg laver en konsultation til 137, så er det jo helt tydeligt, hvor diskrepansen er. Sygehuset skal lave ting, som er så højt specialiseret, det ikke kan foregå over hos mig. Det, de ikke har forstået, det er, at de stadigvæk opfatter det, jeres arbejde som noget discount, som man simpelthen ikke behøver at bruge særlig mange penge. Nej, jeg tror det ikke. Jeg tror, det er for meget status quo-tænkning. Problemet er, at vi har de her siloer, og det er meget farligt at flytte det her, dem i siloerne. Det er jo det, de vil gøre op med. Det er det, vi lige hører her.
Ja, det vil jeg jo meget gerne se, så rus for det. Så prøv at sige til Anders, hvad er det, du godt kunne tænke dig, at de regionerne beslutter sig for at gøre i forhold til... Jeg har stor respekt fra, at vi er gået fra sikker drift til nu i hvert fald dialog. Og dialogen for mig at se, det er netop at lave de her innovationsprojekter, det er at vise, hvordan fee for service giver meget mere værdi over hos os, end det gør nogle andre steder. Sådan så vi ikke bliver skraldespand for sygehusene. Undskyld udtrykket, men det nogle gange, så føler man, så er det bare, om det er mest belejligt, hvis I overtager det her, i stedet for at vi måske overtog det, der hørte hjemme hos os, og det, der hørte til på sygehusene, blev på sygehusene. Og jeg synes, at det, at sygehusene står der, og de har nogle mursten, det skal jo ikke betyde, at alt efter hvilken sygehus, så er sygeplejeambulatorerne større eller mindre, for eksempel. Altså, det er sådan noget, der generer mig lidt, det er, jamen, at det skal være drevet af noget fornuft, og hvor man får noget for pengene, og ikke af, at vi skal holde den her silo tæt, og den her silo tæt, og så har vi slet ikke snakket om kommunerne. Men det vil du også komme til at høre senere hen i dag, nemlig at lærerne, de opfatter sig simpelthen, det kan godt være, det skal være en krumtapper, det vil de også gerne selv, men de opfatter i stigende grad som en skraldespand, hvor alle de problemer, som i resten af systemet ender. Hvad siger du til det? Fordi det går jo ikke, at de praktiserende læger sidder 36 mennesker og opfatter sig som en eller anden form for skraldespand for resten af sundhedsvæsenet. Det er måske forkert. De 3600 læger, jeg tror ikke, at de opfatter sig som en skraldespand, men jeg tror, at de oplever, at der er et pres på vores sundhedsvæsen. Det er der rigtig mange, der gør. Hvor der kommer flere og flere patienter. Ja. Hvis du spørger sygehusene, så tror jeg også, de opfatter, at der kommer mange, mange flere patienter. De er ved at vælte i kronikere og andre patienter. Ja. I kommunerne har de kæmpe udfordringer. Det her, det er en fælles udfordring. Og hvis vi bliver ved med at bare skyde på hinanden og sige, at vi kan tage nogle penge fra den ene kasse til den anden, så løser vi ingen problemer. Okay. Synes du, at lægerne klynker lidt? Nej, det synes jeg ikke, de gør. Jeg tager det lige så alvorligt, som jeg tager det alvorligt, når de på sygehusene siger, at de går grædende hjem, fordi de ikke kan løfte deres opgaver. Det tager jeg meget alvorligt. Bare et sidste spørgsmål til dig. Skal der være flere praktiserende læger i Danmark, eller færre, eller passer det meget godt med, hvor mange vi har i dag? Vi skal hele tiden følge med i at se, hvad behovet er for praktiserende læger. Ja. Hvis man spørger de praktiserende læger selv i dag, så kan de tage mange flere patienter, end vi er danskere. Men skal der være flere? Det siger lægedækningsundersøgelserne. Så hvad siger du selv? Altså det der med, selvfølgelig skal I følge med i udviklingen, det siger sig selv. Men mener du, at der skal være færre? Vi har områder i Danmark, hvor vi har en udfordring med lægedækning allerede aktuelt, og vi har områder i Danmark, hvor vi kan se på dåbsattesterne på de læger, der er der, at der er behov for flere læger. Det er selvfølgelig en opgave, som så det absolutte tal er fint nok, men der skal flyttes lidt rundt. Det ser ikke ud som om, at vi totalt set i Danmark mangler læger, nej. Okay, der mangler ikke. Hvad siger du til det? Der mangler ikke læger. Altså, jeg er uenig og meget bekymret, fordi vi har set, at efter lovindgrebet eller sundhedsloven kom på banen, så har der været mindre søgning til uddannelsesstillingerne. Og vi har jo prognoser, som har været tilgængelige i 20 år, hvor man kan se demografien af vores praktiserende læger. Vi har stadigvæk behov for at få en vis generationsskifte gennemført, før vi er bare i smult vande. Jo, men det handler mere om søgningen og generationen. Ja, samtidig er arbejdsbelastningen stedet med 10% over en 10-årig periode. Og vi er lige så mange i den lille kasse, som vi var for 10 år siden, men de er 7.000 flere over i den store kasse, fra 10 til 17.000 Så det, du siger, der mangler flere. Hvor mange læger mangler der? Jeg tror, der mangler de 1.200 læger, der er blevet nævnt tidligere i dag. Det er fordi arbejdsopgaverne er der, og det der med, at vi sagtens kan have 2.000 patienter, det kommer sørmand på hvilke 2.000. Men det er en forøgelse med en tredjedel. Det er jo en enorm udvidelse, hvis det er rigtigt. Og du siger, der mangler ikke nogen. Vi skal bare flytte nogen fra Nordjylland, nogle numre fra Nordjylland. Og... Jeg konstaterer, at spørger man, det kan godt være, at I ryster på hovedet, men spørger man lægerne selv i Danmark, kigger på lægedækningsberegningerne, så siger de, at de kan tage flere patienter, end vi er danskere i Danmark. Og det er derfor, at man kan sige, hvis vi bruger det som udgangspunkt, når man spørger lægerne selv, så kan vi ikke se, at der mangler læger. Men der er langt fra Jørgen til København, ikke? Altså, og det er derfor, jeg siger, at der er nogle områder i Danmark, hvor vi har udfordringer. Men det er ikke det, der afgør. Spørgsmålet er ikke, om det er en geografisk spredning. Spørgsmålet er, om det er rigtigt, at lægerne selv mener, at I godt kan tage 5 millioner danskere, hvis I strammer vandet. Jamen, det er jo det her trick med, at typisk så har du 5-10 kilometer til dine patienter, så det hjælper jo ikke, at man per tradition har en masse praksis i for eksempel Aarhus og København Midtby, som godt kunne tage nogle flere ind, men patienterne rent faktisk bor i Hjørring. Jeg tror, dem, der bor i Hjørring, de vil gerne have deres egen læge, og det synes jeg er vigtigt. Og jeg synes ikke, det betyder, at dem, der er i København, hverken gør et dårligt arbejde eller bør flytte. Det betyder bare, at man måske skal kigge på strukturelt, hvordan får man lægerne derude, hvor de rent faktisk er. Er det sandsynligt, at der kommer flere læger end de nogenlunde 3600, vi har i dag? Ja, der bliver jo generelt uddannet flere læger på vores medicinstudier, og jeg går da også ud fra, at en vis del af dem vil være almindelige praktiserende læger. Jeg tror, vi får en generelt stigende tendens i forhold til antallet af læger. Det er jo sådan set det, vi dimensionerer vores uddannelse efter lige nu. Men vi bliver også nødt til at være ærlige og sige, jamen vi har heller ikke råd til bare at ansætte uendeligt mange læger. Ej, jeg er faktisk ikke råd til at være, jo. Vi bliver nødt til at finde et eller andet balance, og nu er det jo ikke kun læger, selvom det er jo meget vigtigt i dag at tale om læger, så er der også mange andre faggrupper, og det samspil med andre faggrupper skal vi jo også have øje for. Hvordan kan vi bruge andre faggrupper
hvor også i de områder, hvor vi har lægedækningsmangel, det tror jeg er okay. Helt essentielt. Godt. Den her runde stopper med det sidste ord. Det er tusind tak til dig, Niels Ulrik Holm. Giv ham en hånd. Anders, du bliver stående. Og Nina og Rikke, hvor altså, er I klar til at komme herop? Velkommen til. Nina Thomsen, sundheds- og omsorgsborgmester i Københavns Kommune, hvor du jo arbejder for, som du selv siger, et mere rødt og mere lige København. På den måde har vi hele det politiske spektrum nu repræsenteret i panelet. En socialdemokrat og en SF'er. Og det ved vi jo godt. Der er langt normalt mellem jer. Det er måske de to partier, der er længst imellem i Folketinget. Også velkommen til dig, Rikke Pilegaard, praktiserende læge på andet år i Aarhus, tidligere formand for FYAM, som ikke er en tidligere jugoslavisk republik, men forum for yngre, hvad er det nu der? Almen mediciner. Almen mediciner, ja. Ja, præcis. Godt. Rikke, du har hørt på det, vi lige har snakket om før. Nu står du med to politikere, en kommunal og en regional. Beskriv lige din praksis helt kort. Hvad er det for en slags, du har? Det er en tomands kompagniskabspraksis. Ja, vi startede for 2 år siden, overtog for 2 ældre mandlige kollegaer, og ved at bygge en almen praksis op for bunden. Vi har tanker om, at vi skal blive større. Lige nu er vi 2 mand høj, 3700 patienter, og ved at lære de her patienter at kende. Okay. Du vil gerne være krumtap, har du fortalt mig. Det er du overhovedet ikke noget imod. Og så skriver du i en klumme i Lægedage-avisen, at politikere og embedsmænd ikke har forstået noget helt centralt om sygdomsbehov og sundhedsmønster i Danmark i dag og i fremtiden. Hvor er det, de to ikke helt har forstået, hvad det er, de har mellem hænderne? Jeg tror, vi, og noget af det kan jo komme fra os selv, jeg tror, vi meget skal se almen medicin som, at vi 2 dele, der skal være i balance. Vi har den sådan meget den tekniske medicinske del, som er det, jeg kan være lidt bange for, at politikerne meget har syn for den del, hvad der kan vejes, hvad der kan måles. Det skal vi også. Vi skal være knaldskarpe fagligt. Det har vi måske ikke udtalt os godt nok om. Det har meget heddet sig, at vi var altså de læger, der kunne lidt om rigtig, rigtig mange ting. For pokker, vi er speciallæger, vi er speciallæger i almen medicin, vi er speciallæger i... Men det ved politikerne jo godt, at I er... Ja, men det bliver bare meget de ting, der bliver, trukket frem hele tiden, hvad der kan vejes og måles mod. Den anden del, menneskelægen, den som kender patienterne, den der kan sætte patienten ind i den her biopsykosociale model, kender patientens kultur, hvad kommer de fra? Prøv lige at komme med et eksempel, altså for lige at klargøre det for nogle af jer, som ikke måske lige kan se det for os. Hvad er det for et eksempel? Hvad er det for en type patient, vi taler om? Jamen, det kunne være den tyrkiske mand, jeg har i min praksis, som mand. Han er 58 år gammel. Han vil slet ikke være her i Danmark. Han vil egentlig hellere være et helt andet sted. Han er lidt overvægtig. Han har fået konstateret type 2-diabetes, forhøjet blodtryk, forhøjet kolesterol. Han har kroniske lænde-rygsmerter. Og så har han også af en psykiater fået diagnosen PTSD eller kronisk depression. Når man ser hans laboratoriekort ved mig, det flakser op og ned. Vi har prøvet alt. Vi har haft ham i kommunale sundhedstilbud, tilpasset etniske minoriteter. Vi har haft ekstra fokus fra vores sygeplejerske på ham. Han har endda været inde på sygehuset. Vi fik hurtigt beskeden tilbage, at der passede han altså overhovedet ikke ind i, fordi han ikke følger den behandlingsplan. Hvor mange patienter er der af den slags, sådan cirka i min praksis? Arbejde, ja. Selvfølgelig ikke lige den stereotype. Jeg synes, der er rigtig mange patienter, der ikke passer ind. Ja. I skemaer og ting og sager. Og med det fokus, der er på, også i overenskomsten, med det fokus, der er på at registrere og måle og veje og afrapportere, så har du så tid nok og energi nok, fokus nok til den type patienter? Her skal du sige nej. Det har jeg jo bestemt ikke. Jeg takker. Ja. Selvfølgelig har jeg det ikke det, men nej. Det bliver jeg jo nødt til, for jeg skal også have min hverdag til at fungere. Jeg skal også have respekt for den næste patient, der måske bare kommer med en forstuet finger, at han også skal have lov at komme til. Hvor vigtigt er det eksempel, det kunne have været mange andre eksempler, hvor vigtigt er det eksempel for din opfattelse af den almindelige praksis? Jeg tror sådan set, at det er rigtigt nok, at i samfundet generelt, så er der fokus på at måle og veje. Og det, der ikke kan måles og vejes, det er ligesom ikke lige så vigtigt. Eller det bliver i hvert fald ofte underprioriteret. Så det tror jeg sådan set er rigtigt. Men omvendt så vil jeg sige, det er jo lige præcis
Det er eksempel på den ressourcesvage patient, hvor vi i den grad har brug for at samarbejde. At hvor parterne i virkeligheden har brug for at sætte sig sammen. Det kan være, at han nogle gange kommer på hospitalet. Han kommer, som du siger, i det kommunale rehabiliteringsforløb. Hvordan er det, vi i virkeligheden kigger rundt om ham og finder nogle løsninger sammen? Men sagen er bare, hvis jeg uden at tage ordet ud af munden på nogen, så er sagen bare, at den her patient passer bare ikke rigtig nogen steder. Og derfor ender han hos Rikke. Og det har I simpelthen, I har ikke forstået, hvor meget energi og hvor mange ressourcer det faktisk kræver at håndtere denne patient eller en anden patient. Fordi det nytter ikke noget at samarbejde og opløse situationer. For han ender alligevel hos Rikke. Og I er ved at fjerne hendes mulighed for at tage sig ordentligt af ham. Hvad siger du til det, Anders? Ja. Altså, vi ved godt, hvad I mener om det. I behøver ikke at klappe hver gang, der bliver sagt noget enige. Ja. Hvad siger du, Anders? Nu taler jeg om en del praktiserende læger, så jeg har hørt den problematik før, og det er jo ikke bare, en indvandrer. Det kan være mange forskellige, som er tunge patienter. Præcis. Og det er jo lige præcis derfor, at jeg lægger op til at sige, at hvis I skal kunne klare de opgaver i fremtiden i almen praksis, så skal vi også hjælpe fra hospitalerne. Så skal vi tage over på nogle af dem. I nogle regioner er man ved at lave indvandrermedicinske klinikker, har allerede lavet det. Jeg ved ikke, om det er et tilbud, der vil kunne hjælpe her. Det er ikke sikkert, det er. I min egen region har vi et center for multisygdomme, hvor vi hjælper praktiserende læger med dem, som har multisygdomme, og hjælper dem med at få en udredning. Fordi det er rigtig svært og tungt som almindelig praktiserende læge, hvis man får en patient med mange forskellige sygdomme og skal give meget forskellig medicin. Den slags hjælp og ekspertise, det er lige præcis det, jeg lægger op til, at der skal vi også fra hospitalernes side kig ud over murstenene og kig ind i almen praksis. Hvad kan vi hjælpe med? Tror du på det? Tror du på, at der i opløsningen af disse siluer ligger en masse hjælp til dig til at løse det arbejde? Jeg tænker, der ligger noget hjælp i ganske korte perioder. Ja. Jeg har også en patient, jeg har fået tilbage fra psykiateren, om at denne patient er for kompliceret til at kunne blive rummet i en privat speciallægepraksis. Altså tilbage til mig. Jeg tænker, at korte områder, så bliver jeg med kyshånd tage imod den hjælp. Og det er jo også sådan, at det fungerer. Og det er jeg helt enig om, at det skal vi blive bedre og bedre til at udvikle det samarbejde. Det bliver bare ofte en meget lille del af det samlede, for det er måske et par måneder, får man hjælp derfra, så er vi tilbage ved mig og den næste planlagte kontrol. Det er ikke sådan en permanent løft. Det er ikke, altså, jo, det er jo det, vi skal til hen ad vejen, men igen, vi ændrer ikke på opgaven 6 måneder efter, så er vi tilbage ved mig. Altså, jeg er også selv skeptisk for, om der lige falder 1200 nye praktiserende læger ned fra himlen, som kan løse den her lægemangelsproblematik. Og det udgangspunkt er også alle steder, kommuner, regioner, almen praksis. Vi bliver også nødt til at se på, hvordan gør vi tingene smart, og hvordan gør vi tingene bedre. Du mener altså, at der mangler læger? Det ved jeg. Det tror jeg ikke, kommunerne som sådan har en holdning til. Okay. Men jeg vil sige, det, jeg har gjort med lægerne i regionen, det er, at vi har snakket sammen om og sagt, hvor er det, I som læger synes, at I laver noget, som er en kommunal opgave? Ja. Så har lægerne i Region Hovedstaden eller København, de har sagt til mig, vi kunne godt tænke os, at man etablerede stressklinikker, for vi har netop en masse patienter, hvor vi kan tage lidt samtaleterapi, men vi har ikke rigtig noget sted at henvise hen. Så derfor så kommer den tyrkiske mand igen og igen, nogle gange med nogle psykiske problemstillinger, nogle gange med noget med en førtidspension, hvor du skal agere socialrådgiver. Lad os da finde ud af der, hvordan kan vi tage noget ind, så du kan fokusere på din faglighed, og så kan vi i virkeligheden understøtte. Jeg tror, at der, hvor vi skal bevæge os hen, for jeg synes, det er en meget sådan konfliktfyldt felt, vi bliver simpelthen alle sammen nødt til at sige, hvordan er det, vi kommer ned af den der konflikttrappe, og det tror jeg, vi gør ved at sige, hvordan kan vi hjælpe hinanden, hvordan kan jeg hjælpe dig. Og så håber jeg også på, at du har overskud til at sige, hvordan kan du så hjælpe mig? Ja, fordi det er jo faktisk det, du oplever, at du ikke hører fra lægerne, Nina. Du sidder i et sundhedskoordinationsudvalg, blandt andet med praktiserende læger, og der siger du dig, altså det er ikke fordi, det er helt vildt så samarbejdsvilligt, det er. Hvordan oplever du det? Jamen, altså, jeg vil sige, når jeg har at gøre med folk i sundhedsvæsenet generelt, så kan jeg jo så ofte som politiker, det er sikkert også fordi jeg sidder deroppe på piedestalen eller i rådhustårnen, så kan jeg jo være med til at sige, men nu synes vi det skal være på den og den måde. Og der er det jo en udfordring for mig. Jeg bliver også nødt til at sætte mig ind i modpartens sted. Der er da klart en udfordring for mig, at det kan jeg ikke gøre med de praktiserende læger på samme måde. Hvorfor? Fordi at de er selvstændige erhvervsdrivende. Synes jeg. Okay. Det vil sige, at det er en udfordring i forhold til, at jeg kan sådan set... Men det kræver jo, at de så er villige til at samarbejde. Der siger du, at det er den samarbejdsvilje, savner du lidt. Men hvor savner du den hen? Hvordan jeg tror sådan set, at vi alle parter er sådan skyldige, og alle parter skal i virkeligheden kunne i højere grad se, hvad er det, der er virkeligheden for den anden part. Det tror jeg, praktiserende læger skal, det tror jeg, vi skal, det tror jeg også, regionerne skal.
Men det er en udfordring for mig, det er nødt til at sige, at tit så starter diskussioner, som jeg synes, at jeg bringer ind for virkelig at forbedre patientens forløb, for at skabe mere sammenhæng, og så bliver jeg mødt ofte med, som det første, hvad får vi for det? Ja. Og det vil jeg sige, det bliver man sgu lidt irriteret. Oplever du også det, når man lige hører, Anders? Noget i den retning? Ej, altså min regionsrådsformand, Bent Hansen, han har jo lært mig, når man skal hilse på praktiserende læger, så gør man selv sådan her, og så gør de sådan der. Nej, nu skal I stoppe med det. Nu skal I stoppe med det. Det siger han i sjov, ikke? Det er i sjov, fordi vi giver hinanden nogle gode håndtryk, og jeg har givet rigtig mange håndtryk i forhandlingerne. Og der er faktisk også, de praktiserende læger har også udvist samfundsansvar i den situation, men hvor Anders, vi står med. Jeg er ikke helt sikker på, at joken blev forstået. Generelt så må man sige, at vi er alle sammen nødt til at indgå nogle aftaler lige nu, der er økonomisk forsvarlige. Yes, det er klart. Godt. Men Rikke, hvad siger du til det? Det er sådan, I reagerer. Jeg synes, tiden må være hvad til at opnå, hvad vi får for det. Ja. Det er slet ikke det, der er på tale mere. Det er det også, en stor del af det, men de der gamle klichéer, lad os nu få dem væk. Det er jo ikke en gammel kliché, for det er noget, Nina oplever i sit helt aktivt. Ja, nu det mere Anders, arbejde. Jeg tænkte. Ja. Vi vil gerne samarbejde. Det vil jeg sige. Det, men tænker I for meget på, hvad I får for ekstra? Vi har jo en butik, vi skal drive derhjemme, men tiderne er jo også kommet til, at vi skal have den her faglighed i fokus, og det er den faglighed, som jeg har oplevet. Jeg har været med ude i de her visionsprocesser ude omkring i det ganske land. Det er jo for fanden den faglighed, som spirer frem nu, og som vi skal have i fokus. Ja. Selvfølgelig skal økonomien følge med, og det skal være. Kunne man forestille sig, mener I virkelig, at lægerne mangler nogle incitamenter til at tænke mere i sammenhæng? Altså mangler der noget, hvor man hvor de bliver ligesom drevet i den retning? Jeg tror, det, der har manglet indtil videre, det har været forpligtende aftaler. Og det er der, jeg tror, at de nye praksisplaner bliver rigtig gode. Fordi der er de tre parter, der skal få det her til at fungere, kommuner, regioner og almen praksis, de parter i de aftaler. Og det vil sige, at de aftaler, der bliver lavet, de er forpligtende for alle parter. Det er det nye. Så jeg mener egentlig, vi med den sundhedslov, vi har fået, har fået det setup, der skal til. Det, der så mangler, det er, at alle tre parter går helhjertet ind i det her. Og det må tiden jo vise. Vi er jo ved at lave de praksisplaner. Jo. Jeg oplever, at der er en interesse for alle tre parter i at udvikle det her. Og også lige et øjeblik lige tænke økonomi ud af det. Men det er klart, på et eller andet tidspunkt skal vi også til at snakke økonomi. Og så finder vi nok ud af det, ligesom vi har lavet utrolig mange lokale aftaler tidligere. Men det, du siger, det er, at lægerne de har for snævre interesser på deres egen biks. Det er i virkeligheden grundlæggende det, du siger, Nina. Ikke? Hvordan, hvis det er rigtigt, uden at vi behøver at tale så meget om, hvis nu det er rigtigt, ikke? Altså hvis du tager det som udgangspunkt for, hvordan kunne det så ændres? Nu kan jeg ikke huske, om det er i Sverige eller Norge, men hvor de praktiserende læger, de kører deres spiks, eller hvad man nu skal sige. Men så har kommunerne mulighed for at være medvirkende eller være medbestemmende på 10% af biksen. Altså 10% af arbejdsopgaverne. Det er en måde, hvor man kan sige, der kan vi stadigvæk bevare den der autonomi og sige, at lægerne er enormt effektive i forhold til patienterne, er varetaget nogle rigtig gode jobs. Men der er altså 10%, hvor vi har brug for at sætte os sammen og ikke være modparter, men hele tiden sige, nu arbejder vi sammen i sådan en shared care-model mellem kommuner og almen praksis. Det er også noget, jeg godt kunne tænke mig at arbejde måske ikke, at I har ikke samme interesser. Altså, I tænker på blandt andet på den tyrkiske patient, som du har, og selvfølgelig også på biksen og jeres eget arbejde og så videre. Regionerne tænker på sygehusene, og kommunerne, I tænker på rehabilitering og plejehjem. Nej, også de patienter, og der skal hurtigt altså, ud. I har bare forskelligt fokus, og derfor så har I også været ved at samarbejde om det. Er det ikke sådan der? Nej, altså regionerne, jeg synes, at vi prøver at tænke hele vejen rundt, og det oplever jeg også, at kommunerne praktisk gør, når vi sætter os sammen omkring bordet. Så synes jeg faktisk, at vi er begyndt at tale et sprog, hvor vi godt kan se det på tværs. Men det er klart, vi kommer ud af en historie, hvor vi har arbejdet i siloer, og det er den historie, vi bliver nødt til at finde en anden fortælling på. Ja. Hvad tænker du, Rikke, om det der med, at det er noget, man hører fra politikere hele tiden? Nu siger de det også her, selv i dette ellers venligsindede selskab, at I simpelthen får fokuseret på jeres penge på. Vi skal have en butik, som skal løbe rundt, men det mener jeg er forkert. Det kan være fra gammel tid af, at vi skal have en butik, der fungerer, men vi skal også have fagligheden frem. Men der står bare to meget, meget aktuelle nulevende politikere og siger, altså, hvad tænker du? For det er jo lidt af et imageproblem, tænker jeg, at politikerne opfatter jer som snævert fokuseret på jeres egen. Det må vi jo så prøve at se, om vi kan få gjort noget ved, tænker jeg. Nu men der er masser af gode. Altså, jeg har selv et rigtig godt samarbejde med de praktiserende læger.
Men man må også bare sige, at der er altså noget, der ligger i økonomi, og den måde, man strukturerer tingene på. Og det siger du også selv. Altså, du siger det bare på en anden måde. I skal også have en butik til at køre. Og der må vi så se på, hvordan er det, vi så i fællesskab kan sørge for, at regionsbutikken kører bedre, og vi kører bedre i kommunerne, og I også synes, at I stadigvæk får jeres butik til at køre. Men det er jo ikke min butik, jeg har i tanke, når jeg skal prøve at finde den bedste plan for patienten. Det er jo ikke min butik, jeg har i tanke, når der kommer en med nogle meget uspecifikke symptomer, som jeg må hapse fra og tænke, kan det her være noget meget alvorligt? Jeg må bruge noget ekstra tid på at få vedkommende ind på sygehuset, vi skal finde ud af, er det kræft eller ej. Det er jo ikke min butik, jeg tænker på, når jeg skal prøve at forebygge, eller hvad det nu er. Det er det også, men det er jo patienten. Jeg vil jo også rigtig gerne følge min patient, altså være læge for patienten helt fra vuggen til graven. Og også gerne være med patienten, når han kommer på plejehjem, eller kommer hjem fra supersygehuset meget før. Men jeg skal kunne have det passet ind i min hverdag. Det skal kunne fungere i min hverdag. Jeg ikke skal køre 30 km væk på sygebesøg, hvis jeg bor i nogen egne af den. Det fungerer ikke i min hverdag. Anders? Ja. Og det er også derfor, at det andet er jo sagt meget sjovt, fordi vi står jo fuldstændig fast på, som jeg også har sagt, at får I nye opgaver, så skal der også følge nye penge med. Og det er sådan set et tiltag, som vi har givet i alle de overenskomstforhandlinger, jeg har været med til, og det står vi stadigvæk på. Fordi I skal ikke bare væltes over med flere opgaver. Vi laver nogle ordentlige aftaler, som gør, at I kan håndtere de ting, I skal, og vi skal gøre det i fællesskab. Ja. Okay, lad mig lige spørge her til sidst. Vi har lige et par minutter tilbage i den her runde. Og hvis man nu ligesom bare viskede tavlen fuldstændig ren og begyndte helt forfra at skulle genopfinde det danske sundhedsvæsen, Nina, hvad ville man så gøre? Vil man så have privatpraktiserende læger? Ja, det tror jeg, man ville, for de er enormt effektive, når man sammenligner med andre systemer, hvor det er regionale eller kommunale, og så er der lang ventetid. Så det er jeg helt, helt sikker på, at man ville, for der er en nærhed i det. Men i lyset af, at folk lever rigtig mange år med de kroniske sygdomme, og vi skal skabe en meget større sammenhæng, så vil jeg nemlig også sige, kunne vi så lave, altså sådan, sige, tage 10% ud og sige, det er sådan set shared care mellem vores to parter eller med region, hvor vi så udvikler nogle nye samarbejdsformer. Det er sådan lidt det, jeg savner. Fordi så altså, synes jeg, så er der også meget silo i den måde, som I arbejder på. Kunne du forestille dig det? Jeg synes ikke, det er svært at sætte procent, men det er jo det, også Niels allerede var gang, vi skal have fundet ud af, hvad det er, der ikke fungerer her i praksis. Og der kunne vi fint komme med noget, både fra region og fra kommuner og fra praksis side, sætte os sammen og finde ud af, hvordan får vi så det til det at fungere. Vil der være private praktiserende læger, hvis man begyndte helt forfra? Jeg ved ikke, hvad der ville ske, hvis man skulle have bygget det forfra, men jeg bruger enormt meget af mit politiske arbejde på at få den model, vi har, fremtidssikret, sådan at vi også i fremtiden kan bygge videre på den model, vi har. Med private praktiserende læger. Det er jeg godt tilfreds med, og det er den model, jeg synes, vi skal arbejde videre på. Så lad mig bare sige, også i lyset af, hvad Chris Hammond lige har sagt, at det betyder ikke så meget, om I er privat praktiserende, eller om I er ansat i kommunerne og regionerne. Det betyder ikke noget. Det er jeg så meget uenig med. Hvorfor det? Nu hørte vi om commitments og compliance mod modellen. Ja. Jeg kæmper til min dødsdag for den praksis, jeg er ved at bygge op. Jeg er ikke sikker på, at jeg kæmpede helt så meget, hvis jeg var ansat i en regionsklinik. Det, altså, så kæmpede jeg i den tid, jeg var ansat. Der er jo 100.000 offentlige ansat, der ikke ejer deres eget lille arbejdsplads. Men det helt unikke ved almen praksis er jo, at vi er de her meget, meget engagerede også. Ja. Meget mere engageret end mange andre samfundsgrupper, fordi vi er så dedikeret til vores fag, når det kører. Med hånden på hjertet, er det ikke bare sådan, at det vil man bare ikke gøre igen, man vil ikke gentage det, så vil man ansætte lægerne, så vil de praktiserende lægerne, de vil simpelthen blive ansat i regionen eller i kommunen, og så vil man ringe til Chris Hammer, så vil han sige, det betyder ikke så meget, bare de får rigtig gode arbejdsvilkår. Der er en tvivl. Hvis vi kunne sætte stregerne anderledes i forhold til at verdens anderledes ud, så havde jeg sat nogle andre streger. Præcis, det var der vi hen. Og er det så ikke sådan, det der er... Når man ikke det handler om, at du arbejder hen imod at komme så langt hen til det, som vi nu kan inden for det givende system, og det ønsker de praktiserende læger, ikke? Og det er det, der egentlig er den grundlæggende... Jeg tror sådan lidt på, at man går ind i det her samarbejde på en tillidsbaseret måde, og som Anders også siger, vi har den virkelighed, vi har, og det er den, vi tager udgangspunkt i. Så skal vi sætte os sammen og sige,
Altså ja. Netop sige det der med, lad os, i stedet for at se på vores, hvad er dine opgaver, hvad er mine opgaver, så se den her patientgruppe. Den kortuddannede mand med flere forskellige kroniske sygdomme, som arbejder på, som buschauffør. Hvordan løser vi opgaven bedre for ham? Ja. Eller de udsatte børn, som du møder i din klinik og vaccinerer osv., men som sundhedsplejersken også møder, og lærerne og pædagogerne møder. Hvordan løser vi det? Ja. Og det kan jo netop, altså hvis man tager det ud, der tror jeg sådan set på, at der er en fælles dedikation at sige, det godt, altså, offentlige ansatte er i den grad også drevet af deres faglighed. Ja. Så der tror jeg, at man kan finde nogle fælles løsninger. Så må vi sætte stregerne efter, hvad der giver bedst mening for borgeren, eller patienten, eller mennesket, eller hvad vi nu kalder dem. Må jeg slutte af? Kort. Med, i forhold til det med private eller offentligt. Jeg tror ikke, det er det afgørende. Det vigtige det er, at vi får lavet forpligtende aftaler nu, som tre selvstændige parter. Og vi får lavet det samarbejde på tværs af sektorer, fordi offentligt og privat, så vil der stadigvæk være behov for at lave aftaler imellem de sektorer, der er i sundhedsvæsenet. Okay. Tak fordi I var med alle tre. Giv dem en stor hånd. Okay. Thor Nørretrand og Anne Knudsen kom herop på scenen. Det er mig en stor glæde først at præsentere min chef, chefredaktør og administrerende direktør på Weekendavisen, hvorfor jeg har orlov for tiden, mens jeg mundrer mig på fjernsynet, forfatter og antropolog, forfatter til en lang række bøger om politik og samfundsforhold, både danske og europæiske. Også velkommen til Thor Nørretrand, samfundsfaglig forfatter, en masse, jo i virkeligheden manden bag et helt overvældende antal faglitterære debatbøger om, hvad skal man egentlig kalde det, om den måde, vi lever på i verden og i naturen og med hinanden på, sådan set. Og det er jo præcis det, den her debat handler om i dag. Hvis vi skal blive i termerne, så tror jeg, at Anne og Thor nok ikke er de værste at spørge, fordi hvis man skal diagnostisere en samfundsmæssig dårligdom, muligvis vil det sige, at der slet ikke er tale om en rigtig sygdom, at det er indbildning og derfor uhelbredeligt, men så er det de helt rigtige to at spørge. Hvordan er jeres forhold til jeres egne læger, sådan set? Er det, har I nogle gode læger? Ja. Jeg har en rigtig god læge. Jeg besøger ham næsten aldrig. Det er jo det, der kendetegner en rigtig god han, læge. Det er han meget tilfreds med, og når jeg endelig besøger ham, så gør han ikke meget andet end at udfylde de skemaer, som en eller anden myndighed et eller andet sted i verden har. Ja, præcis. Ja. Har du sådan en rigtig familielæge? Jeg har en rigtig familielæge, og hun er fremragende god. Altså, ja. Hvorfor er hun god? Hun, jeg er en hård negl. Jeg går først til lægen, når jeg virkelig ikke kan udskyde det længere. Og jeg hader at gå til lægen, hvis jeg ikke ved, hvad jeg fejler, ikke? Jo. Så, og det har hun forståelse for? Men hun, det har hun forståelse for. Ja. Og hun er i stand til at tage sådan dybt uspecifikke symptomer, og så våge det ene øje og sige, altså, det kunne være, det var det her. Ja. Skulle vi ikke... Ja. Men skriv til mig på mandag og fortæl, om det virkede, ikke? Jo. Og så havde hun ret. Ja. Altså, der må jeg ind om, der sendte en blomster, ikke? Altså, virkelig. Hun er god. Hvis man nu... Nu har I siddet og lyttet og jagttaget her i den sidste time her, og hvis jeg nu spørger jer om... Altså, det er jo helt tydeligt, at der er et land, der ikke helt funker, som det skal, i forhold med politikere og praktiserende lærer. Det skal man ikke være voldsomt begavet for at se. Det, sådan er det. Men hvad er egentlig problemet, Thor? Jeg tror, at problemet er, at alle parter i den her debat voldsomt overvurderer, hvad lægevidenskaben kan, og voldsomt undervurderer, hvad læger kan og andet sundhedspersonale kan. Altså, det er som om, man forestiller sig, at lægevidenskaben er sådan et bag of tricks, fuld af en fantastisk masse enormt virkningsfulde redskaber, farmaka og indgreb osv., som løser problemerne. Og sådan er det jo ikke. Det er sådan, at det, der løser problemerne, er den kliniske kontakt mellem læge og patient, hvor lægen hjælper patienten til at hjælpe sig selv. Det er det, som næsten altid virker. Så er der de specialtilfældene med de brækkede ben osv. Men grundlæggende så handler det om, at alle i den her diskussion tror, at det er lægen, som giver patienten sundhed. Og det betyder, at lægerne har en tilbøjelighed til at tænke patienterne ud af behandlingen. Det skal lægerne nok klare for patienterne. Og så dur det jo ikke. Det offentlige system, politikerne har en tilbøjelighed til at tænke lægerne ud af behandlingen. Fordi det er jo lægevidenskabelige indgreb og teknikker og farmaka, som virker. Men det er det jo ikke. Og patienterne har en tilbøjelighed til at tænke sig selv ud af processen. Ja, det er klart. Og blive til en slags ofre for et lægesystem, der ikke fungerer. Ja. Og virkeligheden er, at det eneste, der fungerer, er folk
undskyld udtrykket, tager sig sammen og tager deres eget liv alvorligt, det, og har nogle rådgivere, som hjælper dem med at gøre det. Men det er lægens, det er virkeligheden, det er lægens, den privatpraktiserende læges arbejde og status, og i virkeligheden også position i samfundet, som ikke bliver taget rigtigt alvorligt eller forstået. Er det rigtigt, Anne? Ja, altså, og jeg kan høre det igen i dag, ikke, at de praktiserende læger er dårlige politikere, og læger er vel i almindelighed dårlige politikere, og har derfor et offentligt billede af dem, som ikke svarer til deres selvopfattelse. Ikke? Og det offentlige billede er jo, hvad de praktiserende angår, fuld af disrespekt for deres faglighed. Ikke? Man regner med, at man bare det er ligesom en god ven, man kan snakke med, ikke? At man glemmer, at det faktisk er en specialist. Og de er dårlige politikere på den måde, at der jo ikke er, hvis man skal have magt over for, hvis man skal have noget at skulle have sagt over for regionspolitikere og borgmestre og sådan noget, så bliver man nødt til at have en folkelig opbakning, som man er nødt til at hente på en anden måde, end ved at skændes med politikere. Og hvor er den folkelige opbakning blevet af, hvis den der er blevet af? Altså har den været der? Er det noget, der er forsvundet? Det er ganske ejendommeligt, fordi den har jo været der. Altså, for ganske få generationer siden var lægen jo altså en højt respekteret kulturpersonlighed og sådan noget, ikke? Så jeg tror, det har meget at gøre med det der, som Thor snakker om, med at det bliver sådan en teknik, og man tænker, at lægen ligesom bare formidler mellem videnskaben og min krop, ikke? Ja. Og så kan alle vi andre kan holde os udenfor, så at sige. Ja. Men det er også interessant at høre, altså jeg synes, det er voldsomt interessant at høre, at det ligesom er kriminelt i sig selv, at de driver en forretning. Ja. Ja. Altså, og den der forestilling om, at hvis I bare var offentlige ansatte, så ville det gå meget bedre. Og nu arbejder du på Danmarks Radio, og jeg arbejder på en privat ejet virksomhed. Og jeg ved ikke, om du mener... Nej, det skal jeg ikke bede dig om, jeg mener om. Men man kan sige, det er mit levende indtryk, at jeg får mere for pengene, end man gør i de offentlige radiosonier. Ja. I det, du jo rentelig er min chef, og jeg er omgivet af lutter små virksomheder her, så har du selvfølgelig fuldstændig ret i det, Thor. Hvis det er rigtigt, at læger har været udsat for en eller anden form for statustab, er det så en funktion af det generelle statustab, som uniformerede eller kittelklædte mennesker i samfundet har? Det er helt klart, at den tilgang, som almindelige mennesker nu har til at søge den bedste ekspertise på et hvilket som helst område i kraft af internettet og nedbrydningen af hovedkvartertænkning, betyder selvfølgelig også, at læger bliver kigget i kortene. Og det har været smertefuldt for mange professionelle grupper, sundhedspersonale og læger ikke mindst. Fordi det jo har vist sig, at lægerne har bluffet over for befolkningen i rigtig mange år, påstået sig klogere og mere afklaret på store spørgsmål, som det har vist sig jo bestået af rådgivning, som fuldstændig forvitrede, når man først begyndte at pille i den. Hvis vi snakker ernæring, hvis vi snakker om, hvad man gør ved dårlig ryg. Så det, du siger, det er, at det er lægernes egen skyld, hvis de har vist det? Nej, men lægerne har en rigtig skidt kultur, som er en bedrevidende kultur, hvor man udstråler en større afklaring i forhold til de der kolossalt komplicerede spørgsmål, som er involveret i menneskers sundhed og sygdom. Man har spillet klogere, end man i virkeligheden var. Og det gik ind til... Pludselig hele det der internetrevolution gjorde, at man kunne finde ud af, jamen der er jo læger, der mener det modsatte i New Zealand. Hele den der lille stats kongedømme problemstilling blev jo borteroderet. Og det gør, at lægerne har et problem nu, men det er jo en vidunderlig udfordring for lægerne, fordi det betyder, at nu bliver det nemt at stå på en befolkning, som er kritisk, og en befolkning, som er overvågen, og hvor man siger, fedt, må vi få lov at hjælpe jer med at blive bedre til det? Så taler I lidt om forskellige ting. Du taler i virkeligheden om, at man på en eller anden måde skal have allieret i forbindelse med den faglighed, man har som kittelbærende embedsperson. Jeg synes måske, man skulle have nogle flere kittler. Præcis. Men Thor, du taler om en mere realistisk i virkeligheden erkendelse af, hvor lidt faglighed man egentlig har. Ja, jamen, det betyder ikke, at man ikke har faglighed. Men nej, det er klart, men det er trods alt lidt to forskellige ting, som vi har hørt. Hvad siger du, Anne, til den diagnose, Thor kommer med? Jo, men det er jo generelt rigtigt. Man ser jo, hvordan folk kan generobre de der uniformerede statuser, simpelthen ved, som Thor foreslår, at være mere specifik på, hvad man
hvad man kan og ikke kan. Altså, jeg synes for eksempel, de der vagter i metroen i uniform, hvor gode de er til at kortslutte konflikter, så det ikke går galt. Det er jo sådan en generobring af den uniformerede autoritetspersons position. Ikke? Ja. Og det kunne man jo også tage til efterfølge. Men det, som jeg egentlig ville sige i den her forbindelse med, hvad de skulle tage og gøre, de kære mennesker, det er egentlig, at jeg synes, at regionspolitikerne og sundhedspolitikerne i det hele taget skulle tage og tænke over, at hvis det lykkes, eller i samme øjeblik, man får hægtet den her familielægen af, så det næste, man skal have, det er de her dyre kurser og frygtelige problemer med at lægge vagtplaner, sådan så man ikke skal være indlagt i 14 dage for at møde det samme menneske igen. Ikke? Ja. Altså, jeg ved ikke... Jamen, altså, hvis man kun er indlagt en uge, så får man ikke den samme læge. Og er det det, du ser, der er ved at ske, at familielægen bliver tænkt ud af hele... Man kan jo høre, at ønskedrømmen er, at de funktionerer, og så kan man også udstationere dem til Nordjylland. Ikke? Så... Men jeg vil bare sige, at det, som de kan, det savner man i det andet system, og man arbejder mange steder på at få det. Ja. Hvordan er det nu at finde nogen, som kan huske, hvad den her patient fejlede sidste år? Og du fristens Gud, hvis hun fejler 4 forskellige ting. Hvad så? Ikke? Ja. Altså at lave den der personfokus og empowerment på den primære patient. Præcis. Så er vi faktisk inde på noget af det, du lige startede med at sige. Ikke? Det er faktisk det samme, du taler om, at det handler om mødet med denne ekspert, det her dygtige faglige menneske, men det er mødet i sig selv, der bliver afgørende. Og når politikerne så siger, jamen det forstår vi godt, det er afgørende for os, så tror I bare ikke rigtigt på dem, eller hvad? Jamen det næste, de siger, det er, at de praktiserende læger kommer med hånden sådan her, ikke? Jo. Og det er jo den tilsvining, ikke? Så mente de det ikke, vel? Nej, så mente de det ikke, tror du. Ja. Hvad siger du? Ja. Jamen, jeg siger jo, at politikerne lider under den samme vrangforestilling om, hvad det er, der virker i behandling, som lægerne spreder i samfundet. Og derfor tror de, at man kan skære nogle steder, hvor man ikke kan skære. Det, som politikerne og resten af samfundet er nødt til at forstå, og som det kun dybest set er lægerne og sygeplejerskerne, der kan fortælle dem, det er, det, der virker, er kontakten mellem mennesker, hvor man hjælper hinanden. Det skal vi have tid til. Men sker det sker vel ikke bare ved at tage kittel på eller minde om faglighed? Fordi altså, men jeg kan bare lige til at tænke på den der konflikt omkring zoologisk have og den der giraf, hvad hed den? Marius. Hvor det jo tydeligt, der var en ret stor forskel på den måde, at folk i zoologisk have opfattede sig som en videnskabelig institution med forskninger, hvor man selvfølgelig plukker en giraf, hvis det er nødvendigt for forskning. Og resten af verden opfatter zoologisk have som et sted, hvor de har søde dyr, ikke? Og de to opfattelser clashede på en ret katastrofal måde for zoologisk have i nogle dage. Der skal helst ikke være for stor forskel på den måde, man opfatter sig selv, og den måde, omverdenen opfatter sig på. Det er rigtigt, og derfor mener jeg også, at de praktiserende læger skulle blive bedre politikere. Og det starter jo med at ligesom også at pege på, altså over for patienten, pege på, hvad der foregår her. For det er jo ikke kun det der med møde mellem mennesker. Hvis man møder et menneske første gang, så ved man mindre om det, end når det er 25. gang. Ikke? Altså det der med, at de kender en i lang tid. Ja. Det betyder jo, at mødet får en helt anden karakter. Og det kunne man jo pege på, altså sådan, så i det mindste patienterne vidste det. Ja. Altså så at sige, de praktiserende patienter, dem der kommer. Ja. Dem der ikke kommer. Ja, altså det med at skrive breve til dem, det ved altså. Ja. det vi måske også mangler, er den der helt fundamentale indsigt i, hvad det er, der har gjort Danmark rigt. Det, der har gjort Danmark rigt, er, at vi har skabt et rigtig godt samfund, præget af rigtig meget velfærd, og det har ført til velstand. Normalt snakker politikere og økonomer og mange andre på den der måde, det er som om, at vi har en velstand, og så kan vi dele ud af den kage til velfærd. Men virkeligheden er jo, at Danmark har for eksempel en meget stærk industri, som er afledt af, at vi har en stærk sundhedssektor. Og vi har en meget stærk klinisk medicinsk forskning, som fører til en masse produkter, der kan blive afsat i udlandet, i kraft af, at vi har et stærkt sundhedsvæsen historisk, som er offentligt. Og det betyder, at i virkeligheden er det en svinegod forretning for samfundet, at sørge for, at vi har noget velfærd på sundhedsområdet. Det har det været historisk, og det kan det blive ved med at være. Og der er enorme systemeksportmuligheder i det. Og derfor, i stedet for at tænke på det som nogle udgifter, nogle overenskomster, nogle janihan, og hele det der, som jo præger begge parter i den her debat, i nogenlunde lige komisk at høre på, så skal vi have noget offensivt på, hvor vi siger, vi skal jo lave nogle visioner for,
at kineserne begynder at købe børnehaver, kineserne begynder at købe plejehjemsopskrifter osv. Vi må kunne hjælpe dem der. Men det koster, altså uanset at det har haft meget positive afledte effekter at have det sundhedsvæsen, vi har haft i de årtier, det nu har eksisteret, så koster det knaster at få op og køre. Og det bliver dyrere og dyrere, for vi bliver flere og flere ældre, og vi kommer til at fejle altså mere og mere, eller i hvert fald i længere og længere tid. Og i det, vi ikke har stigende antal kroner til rådighed, så må lægerne jo ligesom alle mulige andre arbejde nogenlunde for de samme penge, men bare mere. Og så kommer politikerne og siger, derfor må vi styre jer. Og det angår lægerne, det angår skolelægerne, det angår alle offentlige ansatte. Er det ikke virkelig den store diskussion, vi handler om? Offentlige ansatte, der ikke vil lade sig styre? Jo, nu skal vi lige fastholde, at de her mennesker er ikke offentlige ansatte. Nej, det er klart. Offentligt betalt ansatte, som men, ikke vil lade sig styre. Men altså, det der med, at man arbejder mere og mere, skal arbejde mere og mere, altså, der kan man sige, at det er jo en stor diskussion, som vedrører de her mennesker formodentlig mindre end de fleste, og det er den der lønarbejderbevidsthedsarbejdsstil, ikke også? Altså, hvor meget ferie skal man have? Altså, da jeg var barn, ikke også, i et andet århundrede, når man var syg, altså, så kom jo lægen på besøg, ikke? Og hvis han var bekymret for ens befindende, så kom han også om aftenen. Han kom i kjole og hvidt på vej til middagsselskabet og duftede af cigar, for lige at se, hvordan det gik, ikke? Ja. Den der holdning til, hvor meget arbejde man skal levere for at være arbejdende, det der med, at man arbejder mere, ikke? Det kan man ikke rigtig bilde mig ind. Vi kommer jo til at diskutere det på samme måde, som hvis man diskuterede togdriften ved kun at se på, om man kunne spare lidt på nogle skinner ved at privatisere DSB-omlægning osv., uden at tænke over, hvad det dog koster vores samfund, at togene har holdt op med at gå til tid. Men det er jo sådan set sådan, vi diskuterer togdriften. Ja, det er fuldstændig. Altså den første del af det. Ja, som forbruger gør vi, men politikerne sidder fedt med nogle privatiseringsmodeller. Ja. Og det her det er lidt det samme. Det er jo så ufattelig værdifuldt for et samfund, at folk er raske og glade. Ja. Og det er så ufattelig værdifuldt for de mennesker, der bidrager til, at folk er raske og glade. At det er det, det handler om. Og diskussionen om det her gnider er jo ikke særlig vigtig. Det, som jeg kan savne i den her forsamling, som hvis jeg var lige så arrogant som en læge, så ville jeg fjerndiagnostisere jer og sige, I lider sgu af burnout. Den der måde, I jubler på, når nogen gør opmærksom på, at I bliver snydt, eller at I ikke får nok. Det er sådan en burnout-reaktion. I er trætte, I er placerte. Hvorfor er I blevet læger? I er blevet læger, fordi I føler en glød og en glæde og en stolthed ved at hjælpe andre mennesker. Fordi I føler en glæde og en stolthed over at være menneske. Fordi det er så fantastisk at udrette ting sammen. Og fordi det er så fantastisk at få hinanden til at rette ryggen. Det er derfor, I lærer. Det er det, det går ud på. Det er det, I skal udstråle. Så skal vi fandme bank med nok finde de der penge til jer bagefter. Men hvis I starter med at bede om pengene, og ikke vil være stolte af at være mennesker, så gider vi ikke betale for det. Okay. Ja. Fornemmer du også en defensiv stemning blandt de praktiserende læger, som Thor taler om her? Ja, altså nu kommer jeg jo mange steder, hvor folk synes, at de ikke får den respekt, som de fortjener. Det er næsten ligegyldigt, hvilken organiseret forsamling man taler til. Så skriver vi ikke nok om dem, og især ikke positivt nok. Ikke? Så det er jo det er sådan lidt. Men altså, hvad lige præcis den her forsamling angår, så mener jeg nok, at man føler sig mere. Altså, og det er også dårlig politik at offergøre sig. Ikke? Ja, og jeg mener, man kan være fuld af fortrøstning, fordi nu har du spurgt de andre om, hvis man skulle lave det forfra, om man så ville. Og altså, selvom man så får dem nedlagt, så bliver man nødt til at opfinde dem igen. Fordi det der med nogen, som har kendskab til patienten som person, det har man simpelthen bare så meget brug for, så man er nødt til at opfinde det forfra, hvis man kommer afsted med at nedlægge. Vi får se. Tak fordi I kom begge to. Super dejligt. Ja, Thor Nørretanders og Anne Knudsen. Det næsten det sidste ord, det var rigtig dejligt. Det er det, vi tit skændes om i DSM og PLU, men ellers så forsøger vi egentlig at se, at vi vil se tingene sammen. Men ja, jeg synes egentlig, efter Andes slutning, så vil jeg sige, jamen, vi er så gode, at hvis man kommer til at nedlægge, så er vi nødt til at genopstå. Den er svær at komme efter. Men jeg vil alligevel sige, sådan lidt afslutningsvis sige, jeg er rigtig glad fordi jeg føler mig nemlig egentlig ikke som et offer.
Jeg føler mig egentlig som praktiserende læge, som almen mediciner, og som den, der gerne vil hjælpe mine patienter, hvor jeg siger, at det ikke fordi, jeg skal have hjælp til patienterne, men jeg skal hjælpe mine patienter. Og det er den vej, jeg ser det. Og også selvom jeg kun får lov til det halvanden der om ugen for tiden, så synes jeg stadigvæk, det er rigtig godt arbejde, jeg har. Derfor er jeg også rigtig glad for, at det er trængt helt ind i Sundhedsministeriet nu. For det gik jo op for os i dag alle sammen, at sundhedsministeren har fattet, hvad en praktiserende læge kan. Det er ham, der ved, at man hedder Nick. Og det er ham, der ikke tænker på, hvad for en sygdom man har først. Og det er den, der kender en over tid. Og det tænker jeg var rigtig vigtigt, at sundhedsministeren har forstået det. Så kigger jeg over på Anders. Jeg tænker jo sådan i en snæver kreds, så har Anders jo også forstået det. Men jeg synes jo stadigvæk, at det kan godt blive lidt ked af. Jeg har en større pædagogisk opgave stadigvæk med at få forklaret Anders og Nina, at det drejer sig ikke kun om at have nogle steder, hvor man kan sende folk hen. For de kommer ud af det igen, og det er jo heldigvis rigtig godt. Det er jo fordi, de lever videre. Så de skal jo ikke bare sendes et sted hen, så får de lige lidt rehabilitering. Så får vi lige lidt, ja nu får vi lige lidt psykiater. Der får vi sørme også lige en pakke, en psykiaterpakke, for så er vi nok blevet friske i den anden ende. Det er jo ikke sådan, det er. De kommer tilbage til os, heldigvis. Så det kan godt være lidt ked af at høre, men tænk, det kan jo ikke hjælpe at være ked af det. Så bliver vi nødt til at bruge nogle af Andes ord, nogle af de ord, som Thor også kommer og siger, jamen det, der drejer sig om, det er jo også den menneskelige relation, og det er det, vi skal blive ved med at lade sive, at det er det, der drejer sig om. At det drejer sig om, at man egentlig kender mennesket bagved. Men selvfølgelig skal vi også være der, hvor man tager sig af nogle af de sygdomme, vi kan tage os af. Og det er jo derfor, at vende tilbage til at sige, at vi er krumtappen i det nære sundhedsvæsen. Nogle gange provokatorisk har jeg bare sagt, sådan i Region Midtjylland, at vi er jo det nære sundhedsvæsen. Hvem ellers? Og det mener jeg egentlig, at vi skal holde fast til at sige, at der er vi krumtappen i det. Men det betyder jo ikke, at vi ikke skal samarbejde med andre. Det betyder jo ikke, at vi skal ikke sætte os ned og diskutere med Anders og Nina om at sige, hvordan samarbejder vi bedst om det her. Men vi skal bare finde ud af, hvad er det, vi vil have der. Og der kan jeg godt så blive en lille smule ked af det igen og sige, det er jo ikke, drejer sig jo ikke det, vi vil have jer til at sige, eller nogen af jer til at sige. Det drejer sig jo ikke om at sige, hvad er det, vi skal gøre ved den lægemangel lige nu. Det drejer sig om at få jer til at sige, hvad er det, vi vil med sundhedsvæsen sådan lidt længere frem. Og det får mig så til at sige, jamen det er jo det, vi arbejder på, og vi, derfor vi er i gang med en visionsproces, og vi vil gerne være med til at bruge den udad til at sige, hvad er det, vi synes, man skal med almen praksis og det nære sundhedsvæsen. Og så skal vi selvfølgelig gerne have nogle af jer til at hoppe med på vognen og sige, det kunne godt være, at vi ikke skal helt sige, når jeg drejer det sig om, at vi mangler 60 læger i Nordjylland. Ja, det gør vi lige nu. Men det kan da være, hvis vi indrettede os optimalt, at vi så i virkeligheden mangler 200 læger i Nordjylland, men til gengæld er alt for mange inde på sygehusene. Og det er egentlig det, at vi gerne vil være med til at italesætte. Tak for det.